Fra Bøgeskov sætter de tre unge sejlere kursen sydover og kommer forbi majestætiske Stevns Klint, der i 2014 blev udnævnt til UNESCO verdensarv. Vi fortsætter syd nu, og så tager vi og faktisk runder alle 17 km af Stevns Klint. Helt ude på kanten af klinten ligger Højerup Gamle Kirke, der er 650 år gammel. Fra kirkens balkon har man det bedste kig til klinten. Vi har kun 3 sømil tilbage. What? Så vi har tilbagelagt 8 sømil nu her på halvanden time. Nej, hvad er det rigtigt? Den hyggelige havneby Rødvig er kendt for sit charmerende café- og vandsportsmiljø. Her skal de tre veninder prøve kræfter med stand-up paddle. Det var så hårdt! Jeg kan ikke se det, fordi det er helt koldt ude. Men ærligt, på vej derhen, så står vi bare super, og det var så nemt. Man tænkte bare, ej, vi kom rundt, da vi kom rundt med havnehullet, og var på vej hen til Stevns Klint. Ja. Og det var sådan, ej, hvor hyggeligt. Ja, og vi tester lige og koster på hænder, og vi falder lidt lige. Hvor det er hyggeligt, og kommer tilbage. Vi kommer til at sove godt i aften, efter den paddleboard-tur. Ja. Det var altså lidt af muskler. Ja, altså mine skulder kan jeg mærke, det var sindssygt. Det var lidt hårdere, end hvad jeg først havde antaget.